var skoen lå. Er frisk og stor. Kukuk, kukuk, falderar. Jamen det som virkelig er morsomt ved riget, det er jo, det er en blanding af sådan en højteknologisk, vanvittig, alvorlig institution og sådan en børnehave, ikke? Et monsterbarn er født i rigets verden af levende og døde. Barnet med det sære mandehoved og de ormede arme. Et ondskabens barn gjort levende på specialeffektværkstedet i DR. Accident that happened, follow the dot. Coincidence makes sense only with you. Så samtidig med at han skal se lidt weird ud, så skal han samtidig også være lidt sød, ikke? Men det er så det, altså jeg synes nok det her, det er ikke så sødt. Det er nærmest lidt uhyggeligt, ikke? Men jeg regner med, at når Udos hoved kommer på, så bringer han selv det søde med sig. Og så på et tidspunkt, så vokser han og vokser og vokser, og det næste vi ser, det er, at han har sprængt sin kuvøse. Og der skal vi så lave nogle ekstra arme, som er større og længere, som vi så skal have koblet på en eller anden måde her, på den krop, vi så har. Og de skal så ud igennem, kuvøsen. Det, som jeg er blevet opdraget med, det er bare at analysere, at finde forklaringen på ondskaben. Ikke? Så derfor så findes den jo ikke, hvis der er en forklaring. Ikke? Altså den rendyrkede ondskab, som ikke kan forklares, ikke? Den findes ikke. Vi fulgte Lars von Trier og hans hold, da optagelserne til riget gik i gang. Lige nu skal de filme fru Drusses sammenstød med ambulancen. Det er medinstruktøren Morten Arnfred, der tager sig af den sag. Stuntmanden klarer det praktiske med at springe på bilen. Det kræver timing og en god faldteknik. Det måtte de prøve 4 gange, før de var tilfredse. Selvom man både griner og gyser, så er Lars von Trier forbeholden over for serien. Første del af riget, synes jeg nok, det havde jeg en god fornemmelse med. Der synes jeg selv, at jeg flyttede mig lidt. Ikke? Det har jo nok mere noget at gøre med min personlige udvikling. At det er mig meget imod at gentage noget. Altså hvis vi betragter livet som sådan en vandring af sletterne, ikke? Så var det sådan en lille... Ja, en hvile på denne tur, som kan være nok så behagelig, ikke? Men som det bringer ikke en nærmere de blå bjerge. Ja, så tager du så adrenalinen her og sætter i der og tømmer den ind i kisten til jer. Ja, vi skal bruge det igen endnu. Ja, Kirsten. Ja. Men tror du ikke, man kan gøre det sådan, så man ligesom gør sådan, så skal se det sig ikke så meget? Ja, vi må prøve det. Anden kan jeg ikke sige dig. Fordi vi har jo lukket den for netop ikke, at den skal gøre ondt på Kirsten. Mm. Ja, vi får også bare lade være at komme ud i, bare komme i luft. Jamen, ja, kan det lade sig gøre? Ja, ja. Det ser vi ikke. Jamen, så lader vi ved med det. Det er næsten lettere. Så... Men alt det laves i små dele, ikke? Sådan, så vi ikke står... Det vil Lars helst ikke. Nej, det er det, jeg mener. De to vinger skal ligge på din. Hvad skal jeg så gøre? Så skal du bare stoppe den i bunden. Nej, jeg kan ikke holde det ud. Nej, prøv lige. Skal jeg stoppe den der mod? Nej, det er nok. Det er altså nok. Tak skal du have. Ja, ikke? Ja, fint. Ah, det er lækkert, ikke? Det er det, det gælder om at være i den rigtige ende af kanylen. Tur til. Hej, lad det der. Ja, ja. Skide godt. Men ellers så lad os lave det her et par tempi, så vi tager det der ud først, og indtil vi kommer her ind, og indtil vi, inden vi begynder på det her. Ja.
det er jo sådan med Lars og hans film, at han i sin film jo udstiller sine fobier ret så kraftigt. Og det har han gjort i hvert fald i alle de film, jeg har været med til at lave sammen med ham. I Breaking var det jo sådan noget med at sejle og bordplatforme og også lidt operationsstue, ikke? Og der bryder der sig ikke om at være, når vi laver sådan nogle ting. Så der overtager alle lidt mere, kan man sige, ikke? Men det er jo ikke så, fordi Lars ikke er der. Som regel er han der et eller andet sted og sidder og kigger på det på en monitor. Og på ridesid har han som regel i hvert fald siddet i sin lille campingvogn og set på en monitor. Og så kommunikerer vi gennem headset, og så bliver jeg jo selvfølgelig hans talerør. På operationsstuen har de opgivet at få liv i Drusse. Hun forlader sin krop og tager på udflugt med ånderne. Man kan få Kirsten Rolfes til at svæve ved hjælp af et trick, man kalder chroma key. Det betyder, at hun bliver filmet på grøn baggrund. Man erstatter så senere alt det grønne i billedet med de billeder, der skal bruges. En svævende Kirsten Rolfes, som ved enhver lejlighed hævder, at von Trier ikke kan instruere skuespillere. Og det er det mildeste smil, du kommer på. Ja, okay. Men det kan jeg lade være at tænke på dig. Jeg kan tænke på Morten. Ja, tænk på at tænke på Morten. Så skriger hun en grin. Det er så jeg bange, for det bliver næsten for meget. Holberg-statuen foran Det Kongelige Teater, den kan du forsøge at personinstruere i timevis, ikke? Altså, det kommer man på, hvad det er, og hvor meget gummi der er i de skuespillere, ikke? Det var et lille hip til fru Rolfes, ikke? Hvor man kan personinstruere hende eller ej, ikke? Nogle gange er hun jo så pishamrende stadig, ikke? Og kan ikke se 4 centimeter ud fra næsen, ikke? Og det er da også meget godt, ikke? Og jeg synes... Men Morten og Kirsten har en god kommunikation, ikke? Jeg tror, at skuespillerne har vendet sig til, at der er 2 instruktører. Jeg tror også, de har vendet sig til, at den ene er mig, og den anden er Lars. Og det joker vi så lidt i en gang imellem. Og især Kirsten Rolfes har jo sådan et specielt forhold til Lars på den måde, at hun så også driller ham med, at så spørger jeg bare Morten i stedet for. Jeg forstår ikke rigtigt. Drusse har inviteret ånderne på kaffe. Præsten er der også. Ham kan ånderne ikke lide. Ham vil de gerne af med, og det sørger maskøren for. Han laver sår, der springer og sprøjter. De bliver lavet i silikone, farvet ind, så det passer til resten af hånden. Det er en scene, der helst ikke skal optages for mange gange. For der skal både laves hud og ekstra hud, hvor slangerne lægges ind. Præsten er klar og på vej ind i studiet til blodet i den store spand. Det ligner noget fra en slagtning. Det er det ikke. Opskriften er hemmelig, og slimet er det. Det hele tilsluttes en kompressor, slangen lægges ind under skjorten, og præsten er klar til at blive ekspederet. Kommer ned over. Ja. Jeg kan ikke lige sige, at det kommer sådan. Altså, men, det, vi starter med at gøre det her op gennem blod, og så begynder at løbe. Men det var fint, hvis vi fik sådan noget løb, og så som først var mærkeligt, hvad sker der? Ja. Som om vi kommer op fra loftet. Ja, du prøver det, ikke? Og så gør det ondt. Ej, du kan bare sådan her, ikke? Den er i orden. Så kører det ondt. Så 3-5. Så ser du på hænderne. Skal vi lave den? Sådan kunne jeg forestille mig, det var, ikke? Så bløder det også derfra, og så synes jeg, at det må begynde at give sådan nogle spasmer, ikke? Ja. Og så kommer det til sidst. Ja. Ud af skjorten. Ja, det er sindssygt. Og der vil du gerne skrige højt. Så død der! Det er Bibels! Deus et ferus est! Deus vis for non est! Vider antrum est! Deus et ferus est! Jeg er jo en tvivler af natur, ikke? Men og jeg er også katolik og døbt som sådan, men nu er jeg jo så gengift. Det må man jo ikke, så jeg er jo allerede ekskommunikeret. Ja, det er jeg måske ikke, men sådan i princippet. Så jeg er en dårlig katolik. Men nej, meget religiøst her er jeg ikke, men jeg beder meget, ja. Min opfattelse af Gud er meget, meget, meget større. I virkeligheden hævet over alle de trivialiteter med, om man er god eller dårlig, ikke? Og om det forekommer så uendeligt småt, ikke? Jeg tror ikke, at den der dualisme
mellem det gode og det onde, det tror jeg ikke er noget, der vil interessere en magt, der vil være så meget større. Det tror jeg ikke, det er, sådan som jeg ser det, den del af religionen, som har med det onde og det gode at gøre, ser jeg i høj grad som en pædagogisk størrelse, som minder meget om det, der foregår på skolerne, ikke? Som er et spørgsmål om at få folk til at opføre sig ordentligt, sådan at de kan fungere ordentligt i forhold til hinanden på denne her jord. Ikke? Det er sådan her, han ender. Han ender med at blive de der 3,5 meter. Ikke? Nu skal han selvfølgelig modelleres, og så skal der laves forme udenpå. Det var et stykke tid, inden lillebror kan være med i optagelserne. Der er ikke mange, der starter deres liv i modellervoks, og derefter bliver overhældt med 500 kilo gips. Som han ligger der i formen, ser han helt fredsommelig ud. Verden er stadig enkel og let for denne mærkværdige skabning. Nu er gipsformen ved at være klar. Mekanikken til hænderne diskuteres grundigt, for armene skal kunne bevæge sig, så han senere kan række ud efter sin mor og tage kvælergreb om sin fars hals. Lillebror skal nu støbes i silikone. Det er en speciel silikone, der smøres i. Den giver huden det transparente udseende. Den skal jo ikke være lækker, og den må godt hænge lidt. Ud kommer en helt ny lillebror. Nu skal han bare smøres med slim og have hjertet på plads. Det skorter ikke på bizarre idéer hos von Trier og hans medforfatter. Jeg synes, det er nogle morsomme manuskripter, og de er da også gået hurtigt at skrive, men det er næsten det er blevet fornemt, ikke? Man kan jo lave meget med venstre hånd, og man kan sige, at det kan da godt være, at vi har lavet anden afsnit af Vride med venstre hånd også, men så er vi desværre blevet for gode til at bruge venstre hånd. Man kan sikkert opøve venstre hånd til at være ganske glimrende, ikke? Jamen, det vil sige, i virkeligheden er det der med at gå efter det banale, det oplagte, ikke? Det altså i stedet for at skulle finde raffinerede måder at lave tingene på, så tage det, der lå lige for. Ikke? Og så i øvrigt lade være med at læse igennem og kigge igennem, og for at få den her roughness. Ikke? Tredje afsnit af Ride må så være med hænderne bundet på ryggen. Ikke? Kan det være, at vi kan finde nogle udfordringer igen? En gang betragtede Lars von Trier skuespillere som nogle små cirkushunde. I dag har de en langt større frihed til at forme rollen selv. Og her er instruktøren i et tæt øjeblik med Birgitte Råbjerg. Hun har nok at se til. Hendes barn fylder nu 2 hospitalsenge, og det er stadig ikke lykkedes at få krop og hoved til at hænge sammen. Kroppen ser ud til at leve sit eget liv. Hovedet skal ind og ud af sengen, et job i sig selv. Men Birgitte Råbjerg arbejder med rollen, og selv instruktøren får en massiv klump i halsen, da hun lever sig ind i at være mor til en nu 4 meter lang Udo Kier, den tyske skuespiller med den hemmelige dæmoni. You get paid for it. Not that deep. Nej, jeg ikke høre. Not like that. Perfect. Den ryger ud af sig selv, hvis I ikke putter nogen. Unless you put some drugs inside and... Og det, der sker nu, det er, at I er alvorligt bekymret for Udo, som ligger her, ikke? Mm. Lillebror. Han har det ikke så godt. Du må godt af hans arm lidt. En dag vil de kunne se dem. Og det skal de klæde dem til. Jeg gør hvad som helst for at møde ånderne, jeg har ikke mødt nogen. Det har jeg bestemt ikke. Det ser jeg frem til i dette liv, som i det næste, at møde nogle ånder. Også fordi at min overbevisning er, at hvis der virkelig findes et niveau, et åndeniveau, eller et liv efter døden, eller en magt, som er større, og som interesserer sig for de her
mikrober på den her planet, ikke? Så kan jeg kun forestille mig, at dette niveau eller denne magt er godhed og tilgivelse. Jeg filosoferede faktisk lidt den anden dag over det, at ligesom tanken om, at læmet og ånden er to adskilte ting, er en vidunderlig balsamisk tanke. Ikke? Jeg tænker, hvis man kunne befri, ikke? Det er klart, at alt det, der leder op til døden, er ligesom grumt og kan være smertefuldt og alt muligt, men tænk tanken om, at man kunne forlade sit læme og kun være ånd, det er en vidunderlig smuk tanke, synes jeg. Vidunderlig smuk, det er jo ligesom en... Det vil jo være en festdag. Der er brug for en tiger til Bullers drømmescene. Filmholdet må til Paris. Producenten får et videokamera med. Han skulle hilse på Batia. Optagelserne foregik i nogle gamle huler, der engang havde været brugt til at dyrke champignoner i. Hulerne ligger et godt stykke syd for Paris. Gitrene smelter i. Ingen franskmand må miste sit hoved til en tiger. Og så kunne forestillingen begynde. Mit navn er Batia, sagde den. Jeg kommer fra Indien. Det er der, jeg udviklede min dybe og overlagtige tone, som kvinder falder for. Batia havde hørt, at den kun var med i ét klip i filmen, så den rolle gider han næsten ikke leve op til. Jamen så okay da. Der er fyren med ørerne. Ham vil jeg hellere have. Så må det vist nok være slut det her. Nu er han da åndssvag. Så, pas lige på, at jeg ikke bliver vred. Men der skulle også være en pingvin med i klippet. Den skulle optages ude på et gammelt fort ved København. Det var helt mage til stedet i Paris. Men koldt var det. Herligt koldt. Pingvinen vidste godt, at den skulle være makker med von Trier. Man tænker forestille sig, at Buller kunne samarbejde med en pingvin. Og så er der også det med musikken. Jeg tror, jeg er den, der har skrevet. Okay, så giver vi den en bønne mere. De skal jo have noget med hjem. Og jeg lægger afstand. Nu snakker de også om dobbeltklæbende tape. Nu stiller jeg mig herhen, så tror de, jeg er gået. Se, nu er han der med hele udtrækket. Du skylder mig et buk og en sild, gør du. Forvandl dig til et eller andet, Buller. Brug din fantasi. Forvandl dig til et eller andet dyr, Buller, så du kan redde dig. Ja, der er en fornøjelse ved at nå, hvad skal man sige, det folkelige i sig selv, ikke? Det folkelige, det er ligesom det platte og det... gentagelsen, tyveriet fra de andre folkekomedier, etc. etc. Og det, som ligger lige for, de løsninger, som ligger lige for, det er tilfredsstillende. Og det er noget, som jeg er gået meget udenom i min tidligere produktion, og så var skiftet, det var ligesom at prøve at tage imod det der lå lige for, det banale, om du vil. Ikke? Jeg har tænkt lidt over min situation. Udo Kier er enormt musikalsk og har et godt øre og er god til sådan fonetisk at efterligne det danske sprog. Men for at vi alligevel kunne arbejde med det og filme samtidig, så tog vi simpelthen alle hans replikker, som i forvejen var indtalt på bånd af en dreng eller en fyr på 12-13 år, tror jeg han var. Og dem lagde vi så fra computeren ind på et keyboard, således at jeg ved at trykke på et E for eksempel, kunne afspille en lille højtaler inde i studiet, for eksempel, hvordan har du det, mor, som han spørger om. Og hvis jeg ikke så var tilfreds med synkroniteten, så afspillede jeg bare en gang til. Jeg tror, det er bedst, jeg snakker lidt med min mor nu.
Jeg engagerer mig meget stærkt følelsesmæssigt i mine skuespillerinder her. Ja. Kvinder er jo så sindssygt lettere at aflæse. Ikke? Det er jo så... Altså, man skal jo bare tage den lavest mulige ligesom indfaldsvinkel til et problem, så har man ligesom den kvindelige indfaldsvinkel. Ikke? Men samtidig er det jo også rørende, og jeg er vild med det. Jeg er vild med det. På den måde, jeg er sgu vild med kvinder, det er, at jeg er vild med med barnligheden. Du kan da også sagtens snakke om barnlighed hos mændene. Det er bare en helt anden karakter. Mændene, de har en legebarnlighed. De vil gerne lege, og så laver de det stort, og så bliver de generaler og sender raketter til månen og alt det. Det er ligesom legebarnligheden, som også er god og som er kreativ. Den kvindelige barnlighed er i virkeligheden ikke særlig kreativ. Men den barnlighed, som de har på det følelsesmæssige plan, synes jeg, er alt ære værd. Ja, manden er et mirakel. Lad os se lidt på det. Der skal optages endnu en kollision mellem en ambulance og en Audi. Det giver drengene et helt specielt kick. Det er til gengæld næsten det eneste, producenten tænker på. Det kræver planlægning og is i maven at lave et bilsammenstød. Der er lagt 200 meter skinner ud på Lyngbyvejen. De skal styre hjulene på begge køretøjer. Tricket ligger i timingen. Begge biler og skubbebilerne skal starte samtidig og accelerere nøjagtigt ens. Et sekunds forskydning kan koste 10 meter, og så får fotografen ikke kollisionen i kassen. Billedet ligger sikkert lige kører sammen. Så kan vi klare topset. Skal vi ikke lige lave den en gang til? Jo tak. Og her er det grusomme, vi mødte på skærmen. En ægte triersk fobi. Det er Christian! Altså, hvis jeg skulle vælge mellem ligesom at få fjernet mine fobier og dermed give afkald på at lave film nogensinde mere, så vil jeg hellere fjerne mine fobier. Det kan jeg love dig. Det er kun et spørgsmål om, hvor ubehageligt man har det. Grunden til, kan man sige, at det er godt at lave film og sådan noget lignende, det er fordi, at den energi kan du så bruge til noget fornuftigt og noget spændende. Og det er da skide sjovt, når man kan bruge den energi. Men at have en knap, hvor man kunne skrue ned for den energi, så man bare kunne finde en eller anden form for ro og fred og afslappelse. Jeg føler mig som en anden Edgar Allan Poe, som jo også levede et liv i en helvedes angst. Der er mange af de kunstnere, som jeg sætter allerhøjst, der er jo selvfølgelig nogen, som har haft et helvede hele livet. Red dem vel på at tage det gode med det onde.